Hej. Vi vil ud fra denne model vise, hvordan proteinsyntese fungerer. Transkription beskriver oversættelsen fra DNA'et til RNA'et. DNA er dobbeltstrenget og opbygget af baser. Det er dem her. Baserne adenin, thymin, cytosin og guanin. Hvorimod RNA'et herover, det er enkeltstrenget og opbygget af de samme baser, udover at thymin er byttet ud med uracil. Et enzym åbner ind til DNA'et, og så er der adgang ind til generne, og der dannes et RNA ud fra DNA'et. Og herefter så bevæger det sig fra kernen og ud i cytoplasmaen, hvor translation sker. Ja, og som Thea lige har beskrevet, så har vi altså den her RNA, som bliver kaldet for messenger-RNA, som kommer ud i cytoplasmaen, ud af cellens kerne. Først sætter den sig fast på et ribosom. Der kan sagtens sætte sig fast på sådan en kæde af ribosomer, men lige her, der er det afbildet med kun et enkelt ribosom. Du kan se den blå streg hernede, det er vores messenger-RNA, og den har forskellige koder for de her sammensatte baser. Det kaldes for kodon. Så har vi transport-RNA, som også har et kodon. Det hedder dog antikodon. Hvert antikodon sætter sig på et bestemt kodon, og det er det, der binder tRNA, altså transport-RNA, sammen med messenger-RNA. På sådan en transport-RNA, der sidder der altså en aminosyre. Og den her aminosyre, den ligesom er kodet sammen med tRNA. Og denne sætter sig på messenger-RNA, og det er altid det samme transport-RNA, der sætter sig på messenger-RNA, og det er altid den samme aminosyre, som hører sammen med tRNA. De her aminosyre begynder så nu at sætte sig i kæder, som også vises på figuren her. Når aminosyrer sætter sig i kæder, så kalder man det for proteiner. Så det er altså en begyndelse på en dannelse af en protein, som vi ser her på tegningen. Også det her med ribosomet kaldes for translation. Som sagt tidligere, så er det altid det samme transport-RNA, der danner par med den samme aminosyre. Og det er altid det samme transport-RNA, der danner par med messenger-RNA'et. Det betyder altså, at vi kan opstille et skema, der beskriver hvilket RNA, som beskriver hvilke aminosyre. Og det har vi her, hvor vi kan bruge det her skema til at afkode, hvilken aminosyre der tilhører hvilket messenger-RNA. Vi kan tage et eksempel her, hvor CAA er vores base. Så går vi ind i centret af skemaet og siger C, og så går vi ned på AA. Det giver så GLN, altså aminosyre GLN. Det kan godt virke lidt som noget volapyk, så vi går lige en tak videre og aflæser forkortelsen herover og ser GLN. Nå, men det er så aminosyren glutamin. Vi kan gå tilbage på vores figur fra før og se, at på det til den her præcise messenger-RNA, der sidder der transport-RNA, som lige præcis bærer aminosyren GLN. Er det ikke det? Jo. Jeg tror det er det. Tak, fordi Og en rigtig god dag. I lyttede til os. Og hvad betyder det der? Ja, det hedder